Der er aspartam i migrænemedicin, og det er følgende: Maxalt, smelt, frysetørret, tablet, 10 mg og 5 mg. Risatriptan, Sandoz, smelt tablet, 10 mg. Risatriptan, Glenmark, tabletter, 10 mg. Og i risatriptan, Mylan, smelt tabletter, 10 mg. Der er aspartam i det her migrænemedicin. Der er også medicin med aspartam i, altså mange andre. For eksempel er der også psykofarmaka, smertestillende medicin, antiepileptisk medicin, i kemoterapi også. Du får listen nedenfor her, du kan gå ind og se min komplette liste over, hvor der ellers er aspartam i medicin. Og vi ses i den næste video.